på den måde. Delaney med en fin aflevering. Augustinsson. Indlæg fra Augustinsson. Nikolaj Jørgensen! Pander den der op i målhjørnet. Det er et monsterflot indlæg. Han ligger ind foran Augustinsson, og så overfor David Jensen. Nej, den sætter han stensikkert ind i nettet, og 2-0 til FC København. Dobbelt målskytte altså lige her inden pausetiden. Cornelius tager den godt til sig, lægger den af til Høgli. Og Jørgensen rundt i to tempi. Godt sparket! Glimrende detaljer af Nikolaj Jørgensen. Fint samarbejde. Det starter med Cornelius, der tager den til sig, får spillet den godt af. Forsøger at gøre det i hvert fald. Jeg vil få taget det der hjørnespark, som ikke bliver afvist, og derfor 2-1 FC København. Nikolaj Jørgensen, der havde en stor afslutning for lidt siden her. Den her gang lykkes der for bolden. Kraj utakmice ovako, prilično lak posao za ekipu Kopenhagena u drugom poluvremenu. A evo sada prilike da i dokusure protivnika. Mankva beži, a Mankva po strani, a Mankva brani golman i 3-0. Klasični nokaut Nikola Jergensen. 5. gol u sezoni. Ubedljiv. Her er det Tutu, det er en god vending rundt om Scheel. Tutu. Det er godt spillet. Høgli kommer med frem. Høgli med et kvalificeret indlæg der. Afslutning 1-0 til FC København. Nikolaj Jørgensen på hovedstød. Han har lige været over på troen en enkelt gang, men stik. Ja, helt op og ringe formæssigt. Nikolaj Jørgensen finder det ritter i fart. Nu har han endelig bolden. Finder Nikolaj Jørgensen igen. Nikolaj Jørgensen kan sparke derfra. Det går i mål, hvilket for sagt, og den skal vi måske lige have snakket om. De jubler FCK'erne, men målet er annulleret. Og jeg skal lige forstå, hvorfor. For sit arbejde, og hvordan han gør medspillerne gode. Og også måske en forklaring på, at Mads Wilson laver så mange mål, som han gør. Han er rigtig dygtig til at tage duellerne. Han er også god til at... Nu skal vi følge Høglis indlæg her. Ind mod Cornelius, kan ikke helt komme op til den. Nikolaj Jørgensen vender rundt, sparker, og det er godt det der, Nikolaj Jørgensen, og 1-0 til FC København. Det er klassemål, det der, Nikolaj Jørgensen. Det kan godt være, at der ikke er pres på ham i afslutningsøjeblikket, men der vender med på mål. Det er godt spillet, ellers. Hård præcis aflevering af Nikolaj Jørgensen til Amankwa. Nikolaj Jørgensen! 2-0! Et hurtigt træk og en afslutning. Og det er kampens store offensive profil. Det er der ikke rigtig noget af i stedet for Amankwa. Det er fint forbi Kevin Mensah, som jeg synes ser en lille smule brugt ud i øjeblikket. Nikolaj Jørgensen ind og udfordrer Pallesen. Nikolaj Jørgensen kan der også komme en afslutning på det her for Nikolaj Jørgensen. Nej, hvor er det godt. Det var det, jeg drømte om, Nikolaj Jørgensen. Jamen, det er jo en smuk scoring af Nikolaj Jørgensen, der viser... Ikke så smart lavet her. Hassani kommer til at hætte bolden til København. Nikolaj Jørgensen. Det er super træk. Han laver her. Nikolaj Jørgensen! Fantastisk solotur. De ligner kejler dernede, der lige bliver flyttet lidt til side. Og sådan har jeg set København altså svare igen. og kan her sådan cirka halvvejs i anden halvleg gøre det til 3-0 og mere eller mindre lukke det her opgør af. Nikolaj Jørgensen over for Martin Hansen. Og den sætter han i nettet. Martin Hansen, den ene vej bolden, den anden. Går med i den kategori. Det går som lidt fremskudt centralt. Nikolaj Jørgensen også ofte væk fra sin venstre kant og ligger og laver andre gode ting her foran bold fra Gislason. Afslutning langt udefra. Hold da op i kasse og 4-0 til FC København, og det kan godt være, at Martin Hansen... Timerne lavet af Nikolaj Jørgensen, Lars Jakobsen. Ikke tit han har været så højt op i banen her i venstre siden ved Tokele. Det er en god vending. Får lagt den tilbage til Jørgensen.
God aflevering ud til Rimmer. Han er berømt for at lægge gode assists. Der kommer der en. Nikolaj Jørgensen kommer ind og fylder på inde i feltet. Det man ligesom savnede lidt. Ja, mange unge drenge, der også skal være med til at tegne det her FCK-hold. Ja. Her er en af de rutinerede, Lars Jakobsen ind mod Ardi. Gislason. Ja, han har hele tiden idéer, udfordrer hele tiden. Der får den ned. Nikolaj Jørgensen, der kommer til 2-0. Får den taget ned ind i feltet. Det lignede en bold, som man ikke skulle have lov til at samle. Claudemir. Nikolaj Jørgensen kommer langt tilbage i banen. Jørgensen. En god tur af Jørgensen. En lang tur. Det er en fremragende tur af Nikolaj Jørgensen. Der får fejret et mål. Nej, hvor det kokser i AGF-defensiven. Den ene tror, den anden tager fat. Og det udnytter Nikolaj Jørgensen. Men det der med at tage ansvar, her er han langt tilbage. Han er 1, 2, 3, 4, 5 spillere foran sig. Accelererer forbi 1, 2, 3 spillere. Og så her, hvad sker der? Han ærger sig. Og så scorer han. Nej. Jamen, det er sjældent, man ser det her. Nej, Steffen Rasmussen må have det skidt derinde. Ryger gennem benene på ham. Vil han i virkeligheden bare tage den til sig med fødderne? Jeg tror, det er tvivl, om den kommer fra en AGF'er. Ja, for selv lidt tilbagespil. Og så vil han Cornelius ind til Claudemir. Ja, det er en god aflevering, den der til Nikolaj Jørgensen. Nikolaj Jørgensen med venstrefældet. Et mål til FC København. Det er så smukt, så smukt. Det mål, det er glimrende lagt ned i dybden af Nikolaj Jørgensen simmer det i 2 spil. 2-2. Fremragende mål. Ravne udligning af FC København. Cornelius kan lige dreje rundt her, det kan han egentlig godt. Sanchin og et skud på! Et vældigt skud, må man sige. Han laver altså næsten kun smukke mål. Herren i billedet, Nikolaj Jørgensen. Langt lidt Kasper Claudemir. Og der, kæmpe mulighed til FC København, der er scoret! Nikolaj Jørgensen. Der får Lanjos med hjørnesparket. God bevægelse i feltet der. Og skruer han igen! Og endnu en gang er det Nikolaj Jørgensen, der efter en... Finder nogle målscoringskilder, der kan supplere Andreas Cornelius. Det er svært at forestille sig, at han kan holde den målscoringskadence, han... Skal vi se Nikolaj Jørgensen her, og ja, så har vi 2-1 til FCK, så er det altså vendt på hovedet, det hele her. Et godt sted nu med en træner, der kan udvikle ham. Igen Robert. Her har vi oplæggeren for lidt siden. Nikolaj Jørgensen igen midt for. Og 3-0. Ligger et pres eller løber hen for at forhindre afleveringen skal gå den vej. Og det hjælper hele holdet jo. Det her igen. Ja, vi ser godt eksempel på det her. Lige præcis. Robert. Nikolaj Jørgensen udenom, og det kan godt blive 4-0. Og det bliver 4-0. Så har vi 2 gange 2 målskytter. Anden scoring fra ham her. 1-0 og 2-0 med Cornelius. 3-0 og 4-0 med Nikolaj Jørgensen. Og den kan blive alvorlig, den her for Silkeborg. Det er... OB'erne skal lige have skubbet deres forsvarskæde frem. Det er godt lavet det her. Rigtig højt mål! Nikolaj Jørgensen! Hold da op! Hvor er det smukt lavet det der? Der er jeg sikker på, Og til Sanchin. Donk igen. Sanchin holder balancen. Og det gør han flere gange. Godt spillet her på Lanjos. Godt målmandsspiller der. Ja! Nikolaj Jørgensen! Og det er fantastisk. Perfekt på højre ben. 1-1. Og så er det altså FC